Hej, vi har lavet et forsøg med statisk og dynamisk gnidningskraft. I vores forsøg vil vi gerne undersøge, om der er en forskel på den statiske og den dynamiske gnidningskraft. Og vi vil også gerne vise Coulombs gnidningslov, og senere vil vi bestemme gnidningskoefficienten. Vi kender og har lært, at et legeme, der glider over et underlag, danner en gnidningskraft, som er den modstand, legemet møder. Gnidningskraften, F-my, som vi også kalder den, den er blevet udtrykt ved Coulombs gnidningslov, hvor han fortæller os, at F-my, altså gnidningskraften, den er proportional med normalkraften, Fn. Og proportionalfaktoren, det er så gnidningskoefficienten my. Normalkraften, den kan udtrykkes, den er faktisk lige med tyngdekraften, når det er, at vi har med en vandret position at gøre. Og tyngdekraften, den udtrykkes ved massen af legemet gange tyngdeaccelerationen. Forsøget vi udførte, har vi taget en video af, som vi kan se. Her skal jeg lige få den her. Hvor at vi har en klods, og vi har et newtonmeter, som vi kobler til computeren og trækker ligesom klodsen med. Og så bruger vi nogle forskellige vægte til at sætte på klodsen, så vi har nogle forskellige masser, som vi så regner på senere. Vi trækker klodsen hen over bordet, og så får vi bagefter nogle resultater, som vi får ved et program, der hedder LoggerPro, og vi arbejder så videre med de her resultater, vi får. Og de resultater, vi så får i LoggerPro, så får vi sådan en fin kurve for den statiske og den dynamiske gnidningskraft, hvor at vi her kan se, at den statiske kraft, som går fra startpunktet 0 og så op, altså her har vi for alle vores klodser med forskellige masser, altså den røde graf er for en masse, og den blå og den grønne og den lilla. Og den statiske kraft, den starter ligesom i 0, og så kan vi se, at den stiger her til det højeste punkt, og så bagefter så flader kurven ligesom ud og er en konstant, som så også er meningen, at den skal være. Og det er så den dynamiske kraft. Altså den statiske kraft, den er ligesom større, hvilket vi også kan se på beregningerne bagefter. Og det giver ligesom mening, altså at arbejdet, der bliver udført her i den statiske kraft, det er større end den dynamiske, fordi der skal mere til og lidt mere arbejde for at